Glædelig jul fra guitaren Deco. Denne smukke julemelodi er skrevet af Emmy Køler, og den går i E-dur. Det minder lidt om Lacrima af Francisco Tárrega. I den måde den går op og ned af gribebrættet. Du starter med at spille E. Spiller fingerspil på B-strengen og skiftevis. E, B7, E igen, A, E, og så A, og så B7 som bre. Som sagt, glædelig jul 2010 fra guitaren.dk, og jeg vil gerne sige dig tak, fordi du har været med på guitaren.dk som medlem, og jeg vil afslutte med Jingle Bells, som du også finder som julesang inde på guitaren.dk.